forsøger skudfart ind fra centralhold der. Kasper Junker er kommet med. Der skal ikke ret meget til for taktet i situationen om fin række. I alt indskiftet her ved pausen, Duncan. Og det er klart 2-3. Det vil give spænding. Det får vi ikke der. En redning af Alex Runar rundt. Han er faktisk ikke specielt dygtig til at sparke straffespark. Det er flot reddet. Vigtig redning af Runarsson. Og en kæmpe mulighed. Så kan det selvfølgelig være en mulighed her. Det er Junker, Junker! Øj, en god redning, mand. Runarsson gør alt det rigtige. Kasper Junker får den med sig. Sparker. Det er jo resolut. Ja, og her, den høje Duncan-bold, den suser videre til Junker. Det er jo resolut afsluttet. Knaller til den mod en lang hjørne. Det der, det er altså en topklasse redning af Runarsson. Men vel også noget. Via Sana skal vi have en hæsblæsende afslutning med lidt mulighed. Øj! Bedste vi har set fra Sana i aften, og selvfølgelig også Runarsson. Hvilken redning? Hvilken redning? Han havde en stor redning på Kasper Junker tidligere. Den er lige så stor. Og med det straffespark, må jeg bare sige, det er bare vigtigt at have en sidste skanse, der også er lige holdt op med deres. Mathias Jensen scoring. Et godt lille skub af Sana med. Sana over mod. Skifter Andreas. Målet er et frispark. Det er et straffespark, og det er sådan brændsel. I hvert fald masser at tale om lige om et øjeblik, når vi er tilbage. Selvfølgelig med målreaktioner og andet.